kilo, den her, vil jeg sige. Lige før den er plus 10 kilo. Den har et endnu større mund, den her, Lars. Det er du godt klar over, ikke? Jesus fucking Christ. I knew you were out there. Ej, den er ikke plus 10. Nej, den er ikke. Ja, den er plus 5. Sådan der. Så fik jeg med her på, du. Fik du det? Ja, jeg optager stadig. Optager du det? Ja, ja. Sej. Kører igen lige om lidt, den der, den gør. Det går da meget smækker lige, hva'? Op med lort, inden du får for meget slam på. Jeg tror lige, det skal være pænt afdæmpet, inden jeg tager det fra den der på broen. Jeg tror nok lige, den skal være lidt mere grydeklar end den anden. Den er rimelig bred over ryggen. Hvad er den? 10 cm over ryggen? Ja, pas meget. Den er slet ikke færdig nu, den er. Det kan jeg godt se. Så. Det vil den ikke finde sig i, det der. Hvor er du lige henne? Den ligger løst bagved dig. Der er ikke nogen fisk på. Hvordan fanden skal vi gøre det her? Kom ud, kom ud. Så vil jeg så sige, at jeg vandt fiskkonkurrence i dag. Ja, jeg tror det. Lige indtil den knækker lige. Ja. Så sletter jeg det her, så er der ingen beviser. Så morgen. Jeg får lidt pressen en gang. Det er mere kraft i det. Altså. Så op til sidste meter. Prøv at se de tænder engang. Ja, ja. Jeg har kraftedeme ikke have fingrene ind med at gave på den der. Kom så, har du noget med i dig? I den er vigtig. Det var bare se mig fra jordens største chok. Hvordan fanden får vi den her op, mand? Det er sådan en nok, den tager ud i næsten. Nu knækker jeg lige, og starter hele året. Pas på. Den hopper helt op på broen selv. Tag den der. Skal jeg holde stangen, eller? Jeg har stangen. Skal vi være nu? Ja, jeg holder nu. Sådan der. Den går i på. Du, kraftedeme. Gør den det? Ja. Sådan, mand. Det er en... Åh, ja. Prøv lige at tjekke den morfar der, mand. Hvor er det sick, mand. Jeg ligger den her. Hvor meget kan din vægtklasse? 10, jeg tror nok, der. 10? Ja, 10 kilo. Hvor meget kan den der tage til? Den kan tage til 7. Og den gik helt i bund. Ja. Den lille her, den kan tage 10 kilo.
Så tag krogen ud af kæften på den, og så vejer vi den. Hvor er den fucking stor, mand! Dejlig fisk. Son of a bitch, mand. En nikker. Den bløder også lidt. Nej, det er der, hvor du har haft krogen. Det er der, hvor du har haft vægten. Den sidder lige derinde. Ja. Et eller andet sted, så er jeg rimelig bange for at tage på den fisk der. Den kan spise mig til morgen. Så ved du godt, den leger med dig nu, ikke?